ved de nordsvenske brugsheste og fyrhestene, tager jeg med tilbage i tiden. Tilbage til den gang, hvor de skandinaviske lande var beboet af bønder og handelsmænd. Tilbage til den gang, hvor vikingerne levede. Vikingerne var berygtede krigere. Deres skibe kunne sejle hurtigt og langt. En hær på 200 skibe kunne sagtens rejse 120 km på et døgn. Samtidig var skibene så lette, at en enkelt hestevogn kunne bære det. Dermed kom de også let og hurtigt over land. Dette gjorde det umuligt for landsbyerne at samle en stor nok forsvarshær. Inden de havde slået de første vikinger tilbage, var flere kommet til. Vikingerne tilbragte ofte flere måneder på haven. Derfor grød de langt skæg for ikke at fryse om hærene. Deres foretrukne våben var økser. Kun de mere velhavende havde adgang til sværd. Ringbrynjer blev kun båret af kaptajner og styrmænd. Ligesom disse var særlige hjelme, så deres mænd kunne genkende dem. Vikingerne troede ikke på én gud. De troede på flere guder. De guder, vi i dag kender fra den nordiske mytologi. Guder som Thor, Freja og Odin. Ifølge aserne skulle en rigtig mand dø i kamp. Kun derved kunne man drage over regnbuebrun Bifrost og slutte sig til Odins rigtige hær i Asgård. Drømmen om at slutte sig til guderne gjorde vikingerne frygtløse i krig og kamp. Allerede som børn lærte vikingerne at slås, og der lå en krigeren og frygtløshed over hele vikingesamfundet. Drengebørn blev opfostret i den tro, at kun gennem krig kunne de blive rigtige mænd. Vikingernes taktik var nøje indøvet, så den svækkede modstanden hos de mindre trænede bønder i landsbyen. Nålestiksangreb fik deres forsvar til at falde sammen, hvorefter den rigtige angreb kunne sættes ind, og vikingerne kunne storme byen. For de stakkels bønder i byerne var chancerne små, når først vikingerne angreb. Det var meget muligt, at de kunne slå første angreb tilbage, men efterhånden som flere vikinger kom til, blev det sværere at holde dem ude. I sidste ende havde bønderne i landsbyen to muligheder. De kunne flygte og overlade deres by og deres værdier til vikingerne, eller de kunne dø i et forgæves forsøg på at holde dem ude. Når bønderne i de små landsbyer indså dette, valgte de, som vi ser her, at flygte og dermed redde livet. Og vi siger tak til de nordsvenske brugsheste for sidste gang i år. Og det samme gør vi til fyrhestene.